Guten Tag, den Reisepass bitte. Yep. Du, Rolf, komm mal her, das Foto musst du dir angucken. Klik Silkeborg laver fotos til pas og kørekort på 2 minutter. Der ligner. Vi fremkalder også dine bedste feriebilleder inden for en time. Klik Silkeborg, Tværgade 6. Hav, sædende tyr, stor høvding i egen tipi. Alligevel han problemer har med sin skvav. Hun vil have nyt køkken og bad, der siger goddag. Så nu siger jeg uk og ringer efter Karl Buk. Karl Buk. Find os på karlbuk.dk. Men delen, hvordan har du fået de 2 blå øjne? Ja, konen hun vil have løftet sine bryster, så jeg foreslog hende en Nima-lift. Autolifter og værktøj fra Nima-lift. Løfter lidt af hvert. Nimalift.dk. Alt ender i et Arnum-rør. Kloak og dræn, afløbsrør og meget mere. Arnum-rør. Alt i rør. I Sønder Omme er vi vilde med musik. Blandt andet I Saw Her Standing There, If I Had a Hammer og 80'er-sangen Driller. Excelbyg Sønder Omme, fyldt med gør-det-selv-hits. Værktøj, søm og beslag, maling, træ og hegn, robotklipper og grill og meget mere. Kom og spil med hos Excelbyg Sønder Omme Tømmerhandel. Jeg er forelsket i en pizza. Jeg kan ikke få tankerne fra den. Dag og nat. Jeg bliver sådan helt varm indeni, når pizzabuddet banker på min dør. Med den pizza, jeg vil tilbringe resten af mit liv med. Ja, man bliver let forelsket i en Victoria Pizza. Lavet af de bedste råvarer og med fuldkornsbund. Og bragt ud til dig. Jeg tror, jeg vil giftes. Victoria Pizza. Vi bringer ud i hele Kolding. Find os på victoriapizza.dk. If you're looking for a grill, a big motherfucking grill, go and see Jørne. And get the biggest ring. Bestil Danmarks største mobile kulgrill. Jørnes Grill Event. You gotta go where it's hot. Se mere på Jonas.dk. Jonas.dk. Min far, han er helt umulig at have med i en campingvogn. Han prutter hele tiden. Ej, far, ikke igen. Brug for en ny campingvogn med et ekstra værelse. Besøg Hobby Esbjerg på Davumvej. Jens friede til Hanne over en romantisk dinner for 2 på Admiralen. Gerda blev fejret af hele familien på Admiralen. Og firmaet afsluttede dagens lange møde med en lækker middag på Admiralen. Admiralen, havnen i Kolding. Fisk og saftige bøffer til alle lejligheder. Du kan gøre det på fransk, eller på svensk, eller på italiensk, eller dansk. Bare du gør det hos pigerne i Thiele, Borgen i Sønderborg. Thiele Sønderborg. Briller fra hele verden til gode priser. Kom ind og få en gratis synstest. Det optimale forsvar begynder med en specialiseret forsvarsadvokat. Jerrild Forsvarsadvokater. Læs mere på jerrild-forsvarsadvokater.dk. En del af advokataktieselskabet Jerrild og Bisgaard. Skal du have højtryksrenset facaden? SK Service. SK Service. 29 26 84 87. SK Service. Alt udføres. 29 26 84 87. Der var engang en chef. Han var den bedste chef i hele kongeriget. Han forstod nemlig at sige tak. Skal din chef også være den bedste i kongeriget? Så send ham et link til julegaveshoppen.dk. Julegaveshoppen.dk. Firma julegaver fra Free Concept. Nej, for fanden, ikke også? Nej! Er du nu røget af nettet for 5. gang? Få styr på dit hjemmenetværk og få en stabil internetforbindelse. Kontakt KK Partner i Brørup. Din partner i radio, tv, IT og teknologi. Hey, sikke fede farver, mand. Hos Lindas malerfirma behøver vi ikke at ryge knæhøj karse for at få fede farver på væggene. Kan vi så ikke bare ryge tapetet, hva'? Lindas malerfirma i Svendborg. Vi både maler og tapetserer i hele huset. Fede tapet, mand.